Den omskrevne kollektion af vores forårsmodeller afgår til Malmø i dag. Vi garanterer samtlige stoffer. Af en kvalitet, der ikke krøller. Krøller eller... Eller? Krymper. Specielt henleder vi opmærksomheden på middagskjolen B16. Har du ikke lyst til at spise til middag med mig i dag? Jo. Nej, de selv. Jeg? Nej, tusind tak. Men jeg er ikke spor sulten. Ja. Værsgod, fra fruen. Fra fruen? Læser de mine breve? Nej, nej. Kun kortene. Tillykke med ærespræmien, herr direktør. Ærespræmien, hvad? Ja, ja, der kan direktøren selv se. Tak, tak. Ja. Ja, de kan sige til mannekenen, hun skal til Malmø i morgen eftermiddag demonstrere de nye sommermodeller. Jo, jo. Tak. Tak, det skal de ikke. Tak. Værsgod. Om de måtte ønske, kommer jeg med fornøjelse personligt til Malmø, til nærmere konference, tegner med højagtelse osv. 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 osv.